bladet Danmarks Royale Ugeblad. Kronprinsesse Mary er i Myanmar sammen med minister Rasmus Helveg Petersen. Og første punkt på programmet i hovedstaden Yangon var besøget til et ungdomscenter. Her oplevede Mary et rigtigt disco-dansershow. Og det klappede Mary meget begejstret af, da showet var forbi. Derefter var det tid til en snak med de unge teenagere fra ungdomscentret. Prinsessen satte sig ned sammen med teenagerne, sammen med de unge, og fik en snak om blandt andet prævention. Herefter var der afgang til næste punkt på dagens program i Yangon. Besøget til en klinik i den anden ende af byen. Også her kom prinsesse Mary tæt på doktorer, kvinder og mænd på klinikken. Efter besøget på klinikken var kronprinsesse Mary æresgæst til en reception, hvor hun mødte flere af de danskere, der arbejder i Myanmar, og hvor udviklingsminister Rasmus Helveg Petersen holdt en fremragende og underholdende tale. Billedbladet, Danmarks Royale Ugeblad.